Jeg ved ikke, om I kan se det. Men jeg er faktisk bare... Hej og velkommen til endnu en fantastisk video her på kanalen. I dag der skal vi gøre rent. Det lyder måske kedeligt, men det tror jeg faktisk ikke, det er. For som mange af jer så i min forrige video, hvor jeg viste min autocamper frem, så er den super, super fed, men den trænger til en rengøring. Og det er det, vi skal gøre i dag. Så derfor har jeg sat håret op. Jeg iførte mig arbejdstøjet, og så er vi simpelthen klar til at gå ud og gøre rent. Ja, det er nok ikke så relevant, men det er det, jeg vil bruge til at gøre rent med ud over støvsuge. Det her pinkstof, det er normalt til gulve. De får mine linoleumsgulve til at være virkelig, virkelig, virkelig spotless. Og jeg føler, det er renere i længere tid, og det er faktisk generelt rigtig godt til sådan nogle linoleumsoverflader, skabslover og sådan noget. Det er også rigtig, rigtig godt til det, så derfor så bruger jeg det til at gøre rent med. Så bruger jeg den her. Det er en tæpperenser, og den har jeg købt, fordi at, jeg godt kan lide nogle gange lige at få vasket sofaen, og det er også rigtig, den er også rigtig god til topmadrasser og senge og sådan noget. Vi bruger den også til bilen, så derfor så vil jeg have vasket sæderne ned med den, og den er super, super effektiv. Så ja, det er de ting, jeg kommer til at bruge i dag. Men jeg synes, vi skal starte med at støvsuge. Bare den skal i vaskemaskinen. Thank you.
er virkelig dårlig til at lave sådan noget før og efter, men jeg håber, at man sådan kan fornemme, at jeg har støvsuget. Jeg har støvsuget sæderne også. Og herom har jeg også støvsuget sæder og sådan noget. Det synes jeg godt, man kan se faktisk. Jeg skal bare lige have renset sæderne nu. Og så skal jeg have alt det der om bagved ude for at kunne støvsuge derom også. Men jeg tror, jeg ordner alt det herinde i dag. Jeg skal jo for filen også have det derude og så støvsuge derop. Men hvis jeg tager sæderne først, det tror jeg er det bedste, så har de mulighed for at tørre. Så finder jeg ud af, hvordan jeg gør resten. Er matten beskidt? Kan man se det derovre? Den får lige nogle flere banker, så tror jeg bare, vi skal støvsuge på den. Bare se. Er vi klar til at prøve det her? Yes. Det er varmt i dag. Jeg har allerede fortrudt det her 48 gange. Jeg har allerede fortrudt, at jeg ikke har fået shorts på. Nu har jeg lige svinet mine nye bukser til, så... Ja. Det man skal gøre, det er bare at holde den her inden, og så Det er mega smart. Måske. Hallo? Jeg skal selvfølgelig lige tænde på tændskærmen. Det er stadig godt, men heroppe ser hvor lyst det er i forhold til alt det andet. Kan man se det heroppe? Det der stykke, det er meget lysere end alt det deroppe. Så fandt Maggie ind i kameraen. Hej skat. Er det hyggeligt? Hvad? Er det hyggeligt? Det må man meget gerne komme op og kigge. Det ligner, der er plet her. Det tror jeg ikke, der er. Det er stadig ved at tørre. Men man kan godt se forskel, hva'? Det er sjovt, det ser bare så plettet ud her på videoen. Det er lidt irriterende faktisk. Jeg kan slet ikke se de pletter, der er på videoen her. Den er bare helt, helt ren. Hvad laver du, Maggie? Hvad? Er det hyggeligt? Nå. Jeg tror, jeg har brugt en time på det her. Jeg kan ikke se de skjolder, der er her på videoen overhovedet. Og jeg vil bare sige, at det er så rent, som det overhovedet kan være, selvom det ikke lige ser sådan ud. Jo, det kan man faktisk godt se, det er rene af det der. Og som I ser her. Puha. Det er ikke særlig lækkert. Jeg har snart brugt halvdelen, så men jeg fortsætter. Er det bare sjovt, Max? Hvad? Det er så hyggeligt. Hvad? Har du også fundet herinde nu, Magnus? Hvad? Er det hyggeligt? Det kan være, I bliver sådan rigtige autocamper-cats. Hvad? Jeg kan ikke tage det her op med den der tæpperenser. Så der bliver jeg nødt til at tage noget sæbevand. Jeg har faktisk bare taget vaskemiddel. Jeg ved ikke, om I kan se det. Men jeg har faktisk bare... Jeg spillede over mig selv! Magnus, det er så lige rengjort, jo. Det er jo rengjort. Nej, men det jeg prøver at sige er, at jeg har taget noget vaskemiddel. Og så har jeg simpelthen tænkt mig bare at tage det, jeg kan tage her. Det trænger i hvert fald til det.
det er bare hyggeligt. Wow. Oh, moms. Men her skal jeg så i gang. Jeg tager lige kluden her først. Skal jeg klude? Skal jeg klude? Det er lige så snart, det bliver fugtigt, alle de der skjolder, de kommer frem. Så jeg tror, det herinde bliver rigtig godt. Jeg har kun taget bagsædet og den der pude, der er på den der sådan, skammel. Og ja, det siger lidt sig selv. Det trængte til, så vi skal have taget begge forsæder. Det eneste, jeg lige har gjort, det var, som I så, lige at tørre det af. Og det er også egentlig blevet ret fint, men det skal altså også have en tur. Når det her, om det var, som det var. Jeg tror faktisk, jeg giver det en tur til. Det er da helt vildt. Igen, man kan ikke se nogen af skjolderne, jeg forstår det ikke. Jeg skal bo på landet og sådan noget der, men sæderne de dufter bare skønne, og noget gulvtæppet dufter også dejligt, og det, nu har jeg gjort rent med alle elementer og sådan noget, og så kommer der bare en dunst af gylde. Dejligt at bo på landet. Så blev klokken 9, og jeg har fået gjort det hele rent her, fået vasket ned, og det blev rigtig, rigtig, rigtig godt. Jeg sidder bare lige her og slapper lidt af og skal til at rydde op. Og så tænker jeg, at jeg skal lave noget aftensmad. Jeg har også lige vasket nogle, hvad hedder sådan noget, hyldehaløj, sådan noget skridsikker noget. Og det skal jeg også lige have lagt ind. Og så tænker jeg, at jeg fortsætter i morgen. Jeg skal have alt det der ud. Så skal jeg finde ud af, hvordan vi skal opbevare det. Jeg skal kigge på madrassen derovre, og så generelt finde ud af, om vi skal have en eller anden opbevaringsboks, der lige ekstra ting, så vi ikke har det med på tur hele tiden. Jeg er så træt lige nu, så jeg vil gå ind og få mig nogle nudler, og så vil jeg bare slappe af. Yes, der er nok at kigge på her. Det bliver spændende, skal vi slå noget af det op? Eller det er lige meget, vi skal flække den her madras. Ja, skal vi ikke vente med at slå? Jo, lad os tage et kig på det. Hvad er Magnus? Er de vandet at se det hele? Tror du, det bliver godt? Jeg tror, det bliver super godt. Jeg slog hovedet ind. Det skal jeg have lært. Nå. Kan jeg få noget tristanus? No. Så er jeg lige ved at rense gulv her. Og jeg synes godt, man kan se det. I forhold til det herude, som er støvet og beskidt. Men prøv at se. Wow. Og så som sagt, så skal vi have slippet det der ned og malet det. Men det var så det vinterprojekt. Det er rent. Det er det vigtigste lige nu. Thank you.
Så skal vi dele med spise. Ej, den ser lige det første måltid i vores skønne skalav. Og så den her fantastiske udsigt. Jamen, er alligevel ikke skøn. Skål, Anna. Tillykke med hende. Skål. Tak fordi du så med, og husk at abonnere, fordi der kommer mere, og have det godt, så vi ses igen.